Har du hørt om Boy Jones? Det var en dreng, som allerede som 14-årig brød ind på Buckingham Palace og stjal dronning Victorias trusser. Det skete i 1838. Han blev frifundet, og 2 år efter brød han igen ind på Buckingham Palace, hvor man fandt ham liggende inde under en sofa. Han blev endnu en gang anholdt, og denne gang blev han idømt 3 måneders straffearbejde på en arbejdslejr. Da han blev frigivet i 1841, brød han 2 år efter igen ind i Buckingham Palace. Denne gang blev han opdaget, mens han var i gang med at stjæle noget mad. Og ja, han blev igen idømt 3 måneders straffearbejde. Man opfordrede ham til at søge udenlands. Det betød, at man puttede ham på et skib, og så måtte han ellers sejle afsted, så han ikke generede britterne, eller i hvert fald dronningen. Siden da returnerede han til Storbritannien flere gange. Han blev også sendt ud igen. Han blev blandt andet sendt til Australien, hvor de håbede på, at han ikke kunne finde tilbage fra. Det gjorde han, og denne gang så brød han ikke ind i dronningens slot. Til gengæld så begyndte han at bryde ind i andre folks huse og stjæle ting. Til sidst så fik man fat på ham og fik sendt ham endelig afsted, hvor han ikke vendte tilbage. Han endte i Australien, hvor han døde. Boy Jones, eller Edward Jones, som han rigtig hed, huskes stadig igennem sange, tegneserier og digte.